Hej alle sammen, jeg vil gerne lave en video, hvor nogen siger, at jeg har helt vildt smulansk hår, og det synes jeg egentlig ikke selv, jeg har, men ja. Og jeg har ikke gang i det nu, det ser meget filtet ud, og jeg har slet ikke gjort med mig selv lige nu. Meget spejlvendt, men ligner en gammel skolepige, men og jeg vil vise jer noget. Nogen siger, at jeg skal sådan her. Jeg ligner seriøst et fedt hamster. Altså, det gør jeg. Jeg kan ikke gå ud til at se på bestemt sådan her. Nogen siger, ej, hvorfor skal du ikke sådan noget? Jeg er stadig ikke et hamster. Og der er nogen, der siger også, at jeg skal sådan her. Ej, jeg ligner en gammel skolepige stadig. Og jeg ligner en, der skal til at føde eller sådan noget. Undskyld, jeg ser det. Okay, undskyld. Men jeg redder lige mit hår igen. Og ja, I kan se, det her, jeg bruger den stadigvæk. Den er meget dårlig til at redde filler ud med. Men nu brugte jeg lige, det var det lige tætteste på børst. Men ja. Og den her, som I kan se, Beso, ja. Og den tager jeg altid på mine læber. Den ser sådan her inde i. Wow, okay, det kan jeg ikke finde ud af. Det er kun på Facebook. Nå, det gør sådan. Ej, det kan jeg ikke finde ud af. Ja. Det, og jeg vil gerne sige til jer, i dag, der vil jeg gerne have op på 10 likes, hvis vi kan det. Og så det håber jeg, at vi kan, men vi prøver bare. Ellers skulle det være 5. Ej, vi tager 5 først, for at se, om vi kan over 5. Men vi ses. Husk at like og abonnere og skrive kommentarer. Så hej.